Her har vi en af de gamle rutsjebanerør inden for sommerlandet, og der kan vi altså bruge til at sende vores hund igennem. Og den hælder en lille smule, men der ligger skridsikkert underlag indeni, så man kan enten sende den op her og ud på den anden side, eller man kan starte i den anden side heroppe, og så sende igennem her og møde den ned på den anden side.